Så Jesper, er vi klar til at komme af skyen bukke med os? Vi er totalt klar. Du er jo indskudt fra i morgen, så jo. Ja, det er jo det. Tak. Det er det, vi gør. Så er vi klar. Nye kamera hele nu. Hey. Sådan lav det her. Look, man, Jesper. Hey, I'm pulling the camera on here. Den er. Tryk med. Tak. Jeg skulle godt have været hernede jo alt. Hvad så? Ja. Jeg må hellere få et nyt aktivkort, for det kammeratet røg sgu lidt, hvis I er det. Men nu er vi her og se ham. Hej Jesper.
Det er en buk. Jesper. Det gik da hurtigt, hva'? Det gik fandme hurtigt. Vi har ikke sådan så længe, da. Nej, hvad vi sagde. Vi er så 20 minutter. Og for det skal vi løgne, så var du din, lige og kigge på din mobiltelefon, for vi skulle se nav ind fra... Ja. Hvor Jan og Javt siger det. Mm. Og så... Så kom den lige pludselig ud, det. Det gik sgu stærkt. Nej, kom. Jeg var ved, at jeg lige skal tage et kamera og stativ her. Nej. Jo, det er en skidt krop. Den er galt på lidt. Jamen, det er bare sådan, at det er... Det var rigtig godt, vi fik den der buk væk. Der var temmelig mag i det. Skidt i pels, men det er de selvfølgelig i den her tid her, men det var rigtig galt. Nu tager vi den med hjem, og så prøver jeg så at få den slaget, og så kan vi så prøve at se, hvordan det så ser ud bagefter. Hvordan er det? Det er derfor, vi har en jydekrog, og så har vi sådan en anden hænge, hvor vi kan få vores buk i. Og som sagt, vi kan godt tage afsted endnu, for vi må jo laste 364 kilo. Og den lille bitte, den er ikke tung. Hvor tror du, den vej sådan, som den er, Jesper? 12 kilo? Ja, så fik jeg så lige taget noget vægt over den buk her, som vi mener, at jeg anslår, at den vejede 12 liter først, og så min Jesper måske, at det kun var 9 kilo, men han må virkelig have nogle gode armkræfter, for det er lige har noget vægt, og den vejede så 15,8 kilo brækket, og det er sgu meget fint, synes jeg, men nu prøver vi at gå ind og flå den, for det vi synes virkelig, at den var temmelig meget op over ryggen, det, så hold op os. Se, når den bliver fløj. Så jeg prøver med. Jeg kan lige nå flå den. Så blev Bukman fløj. Og se her, det er jo fantastisk. Stykke kød, det ser du den. Og se nogle fine kølle og ryg, den ser dog fint ud. Det har virkelig snydt os, da vi har været ude i terrænet derude i hvert fald. For der er virkelig den helt spidsrykket. Men det er i hvert fald nok godt købe den. Dejligt. Det er lige det, hvad jeg mangler til min fryser og til nogle gode middag. Men ja, skudt lavt, og så er den så godt nu, som sagt, igennem hele tarm- og mavesystem og det ene og det andet, ser du det. Så godt, den blev liggen, og som sagt, den døde også inden for få sekunder.
Super.